Men når man har gjort det et par gange, og man lige har øvet det på sin strikkeprøve, og man har fået set rigtigt på maskerne, hvordan ser de ud med omslaget og masken, så er det meget, meget lettere. Det bliver aldrig super let, og jeg foretrækker altid at gøre det her ved bordet. Og hvis det er en aften, jeg sidder midt i bedste Game of Thrones, eller hvad man nu er i gang med at se, nu er de jo færdige, men så er det ikke det her, jeg sidder og laver. Så lægger jeg mit striktøj væk, og så tager det frem dagen efter, hvor jeg ligesom kan sætte mig ved et bord og sidde uforstyrret. Og så er det det her, jeg gør. Jeg gør det ikke, mens jeg laver noget andet. Og jeg gør det heller ikke lige, når jeg er i strikcafé. Selvom det kunne være meget lækkert lige at prale med, at man kan samle masker op i patent. Så sætter jeg mig ved et bord og prøver lige at være lidt uforstyrret med det. Ikke? Selvfølgelig. Så skal vi finde omslaget her. Og hvor har vi den? Det her, det var den her maskes omslag. Se, så trækker vi lige op her. Så ligger omslaget. Det er mellem maskerne. Det her, det er omslaget. Kan I se det? Mellem maskerne og omslaget. Sætter det op på pinden. Sådan der. Og hvis man er i tvivl, åh, var det nu den, eller var det den anden, så prøv at se, så lader man den bare lige falde. Og så prøver man at se, om man kan tage fat i det andet. Det kan man ikke. Det eneste, man ligesom kan tage fat i, det er det her. Der er ikke andet at tage fat i. Fordi den bliver snoet inde under her. Og kan slet ikke komme op og ligge på pinden. Så det er meget, meget let lige at få den op på pinden. Og så er vi klar til igen at strikke videre. Det her, det var masken, vi smed. Og så fik jeg også rettet min lille fejl hernede med, at jeg var kommet til at strikke vrang.